Alright guys, vi skal gøre noget her, fordi jeg har blevet spurgt længe, om jeg kan lave nogle setup reviews eller whatever, så Discorden, hop ind på den, og så tilmeld jer den, og så hop ind i setups, og så smider jeg setup herinde, smid billedet af den, hvad der er i den og sådan noget der, det bestemmer jeg lidt selv, men bare smid det i et billede, og så laver vi setup reviews. Vi har der nogen, kan jeg se, så jeg ved ikke, om vi bare skal sådan starte med nogen af dem. Der er faktisk en del, kan jeg se allerede. Okay, open link, her har vi et. Altså, kabinettet, det er faktisk nice nok. Jeg ved ikke lige, hvorfor de der køler der, de ser sgu lidt overvægtige tykke ud. Jeg vil nok... Hvis det var mig, så gad jeg ikke have den der store mikrofon motherfucker til at være inde i midten. Så vil jeg faktisk... Jeg tror hellere, jeg vil sætte den her, så mikrofonen den er sådan over musemåtten. Fordi du behøver... Altså jo, det er så bedre, hvis man snakker direkte ind i den. Men det lyder så bare lidt... Den er bare sådan lidt papegasat. Fuck, hvor er jeg nede, jeg kan hjem til det. Jamen bro, man skal bare gå ind og submit dem. Vi kommer til at lade det mange gange på stream. Der skal bare være rigeligt med setup, som man kan tage udgangspunkt i. Det er en Jonathan setup her. Så men det er egentlig fint nok gaming setup. Det er bare sådan lidt. Jeg kan ikke rigtig se de pointen i, at computer den er på bordet. Også fordi det sådan... Der kan sgu også være en skærm herover. Måske sådan rigtig lidt mere herind af, og sådan en skærm her. Man dukes. Man gus. Det er noget med noget på det der. Det ser røvfedt ud. Hvad hedder det? Jeg ved ikke, hvad grunden til er, at der kun er den der er på højkant. Fordi de kunne lige så godt alle sammen bare køre hen. I stedet for, at der er en, der er på højkant. Så inden skal de bare være på højkant, så skal ingen af dem være det. Men ellers er det faktisk ret clean ud. Det er meget nice. Og der er plads til PC'en på bordet sådan der, så der er faktisk ikke noget problem. Nice setup, dude. Nice setup, dude. Jeg har faktisk sendt to. Ja, fordi hans forældre er skilt eller sådan noget. Eller så fordi det er blevet opgraderet. Det ved jeg ikke. Jesus. Der sker meget på det billede her. Der er nogen, der har en kakaomælk eller noget sjovt nedunder. Det er fandme gammelt det billede her, man. Holy shit. Der var det ikke der. Samme baggrund som mig. Altså... Er de der to skærme ikke ens? Det kunne være ret clean, hvis man så fik en skærm, der var main til dem her. Og så lad være med at sætte dem om på... Er det da ikke AOC-skærm? AOC-skærm kan du godt køre op og ned. Hvor fanden har han sat dem på en bog? Sådan gaming-mæssigt, så er keyboardet, det er så også alt for stort ud i forhold til, hvad man har at gøre med museplads. Det giver ikke rigtig mening, at keyboardet sådan har mere plads, end musen har. Så er der Rimjob Gaming HD her. Det skal også meget try nok. Jeg ved bare ikke lige, er det der en lille musemod, eller det... Eller om den fortsætter længere ud. Fordi så vil jeg nok ikke stille noget af skærmen, kan man sige. Men hygger nok setup. Måske en ny webcam. Ikke alle AOC-skærme. Den der ikke, men de der, de er der. Så har vi OneLegs her. Fuck. Der er en budeskærm der. Game Zone, man. Ægte nok. Det ser faktisk forholdsvis clean ud. Kæmpe stor musemod. Det er bare helt bordet af musemod. Så tyder det sådan ret fucking grandes. Men det kommer an på, om man sidder og tryout gamer. Som tryout gamer, så er det ikke så godt med sådan en stor keyboard der. Men ja, det er sgu egentlig også ret clean. Der er ikke så meget at sige der. Jeg skal bare bede om. Hvad sker der for, at I bare har sådan nogle mega gode setups, og fucking SQC-serier, de har sådan nogle PPG'er nogen? Det er Biffius, det her. Det er sgu også meget nice. Der er en keylight, skærm, der faktisk ser sådan rimelig lækker ud sammen. GoPro-kamera, som webcam. Måske en anden, en lidt større streamdæk. Den er lidt lille, den der. Men også meget clean. Der er også plads til, fin plads til computeren på bordet, så der er ikke nogen grund til at smide den ned. Cable management. Det ser fandme godt ud, det der. Det er fandme noget med nede på. Så ved jeg ikke lige. Det er en, der har taget det der fra Google af. Det er også taget fra Google af. Man fuck, sidder også med venstre. Her er en højre håndet, her er en venstre håndet. Der er en, der har et setup her. Hvorfor fuck er der Windows 7 på? Hvor Windows 7 i 2020, mand? Jesus. Jeg er ikke stupid. 6 monitors. Hvorfor fanden har han så stor en skærm, mand? Hvad sker der, mand? Jesus. Den kunne godt lige... Er det kun streaming setups, du vil? Nej, det er alle slags setups. Den kunne sgu godt være lidt mindre, vil jeg sige. Men fedt, han har smidt skærm op på en... man smider i bordet. Det er så meget lækkert. Måske rigtig meget... Der er sygt mange kabler her. De kunne godt være skyldt lidt bedre væk. Eventuelt bag den her kæmpe skærm her. Google Home, der også står sådan lidt sjovt. Den kan man egentlig også bare kæmpe væk. Der er ikke nogen på, at den står på bordet. Ja. Der mangler i hvert fald en ekstra monitor der. Det ser ikke ud til, at der er meget PC eller meget bordplads at gå med. Så den der PC kan da lige så godt komme ned på jorden. Det ser ud til, at der er plads her. Så PC'en, den skal da bare ned på jorden. Og så selvfølgelig en jackstack musmod. Det var bedre. Ja, der har noget her. Det samme setup. Det ser ud til at være noget med noget på det her. Det ligner en streamer setup også. Hvem er det? VHD. Det ser gamer nok ud af det der. Fint setup i forhold til spillet. Hvad har han en fod på den der, eller hvad har han den? Jeg, hvis jeg var ham, så har jeg nok smidt en skærmholder på den her, så man kunne tage den i bordet, så man kunne få skærmen indover. I stedet for, at der er en fod midt i det hele, der sådan lidt kan blokere musen og sådan noget. Skærmen der, den er sådan måske også lidt gemt lidt væk. Det kan godt være, det er på grund af vinkel. Det ser også meget nice ud. Og den er også lige smidt computeren derinde i. Så venter om kun game i sengen. Hvad er det her? Jesus, hvad er det for en skærm? Samsung? Det er en eller anden PPG monitor. Jamen, fint nok sikkert en skærm. Det her, det ser faktisk sådan ret fucking clean ud. Det ser faktisk nice ud nok ud til at game på. Hvis jeg var ham, så havde jeg købt igen monitorarm, man lige kunne smide i bordet. Så skærmen lige, de kunne flyde lidt. De der fødder der, man får til sin skærm, de er ret PPG. Så TikTok-lys. Men der er smidt lys om noget. Jeg ved ikke lige, hvad det der kabel er for noget. What the fuck? Har han bare sat en antenne om på taget, eller hvad? Så bare trukket kabel ned gennem vinduet eller sådan noget. VR. Det skal godt være.
han ligner ikke en person, der har råd til VR, eftersom hans skærm, den er sådan lidt omega-cheap, og hans, den behøver man faktisk ikke sådan bedre i. Men den gør nok en tam second monitor i hvert fald. Han har 5 terabyte harddisk og 250 gigabyte SSD. Det er måske lige en forkert fordeling af plads. Okay. Jamen, der skal måske lige ryddes op på bordet. Og så manden, han har, jeg tror, længden på min tissemand til at gøre grund, til at gøre godt med, når han sidder og spiller. Jeg ved ikke lige, hvor meget cooling efficiency det er at lægge et stykke papir oven på sin computer. Men han har skærmeholder og sådan noget der, så det er 100. Men der skal måske investeres lidt mindre i Razer og så lidt mere i bedre komponenter. Umiddelbart. Gamerstol. Jeg mener, han går op i komforten, han har brugt flere penge på stolen, end han har på begge sine skærme til sammen. Fin BenQ-skærm. Kæmpe musemod. Det er det lige en af Trials, eller hvor han også skal spille lidt GTA på. Jeg ved ikke lige, hvorfor han har en kopholder, der sidder fast på bordet, og ikke bare stiller koppen på bordet. Men ja. Hvorfor stiller han ikke bare koppen på bordet? Yo, weird chimp. Men ja, det skulle bare til at try it med, så er det nok 100 nok, det setup her. Kaptajn Diddy. Det er inde på Discord, man sender setups, guys. Inde på min Discord-server, så er der et rum, der hedder setups. Clean. Gamerstol. Hyperx mic. Yikes. Hvorfor har alle den der? Jesus. Fint, det low-key keyboard. God størrelse musmod. Ligesom min. Den fylder ret meget, den der fod, der er så igen. Så køb en 400 kroners, 300-400 kroners skærmholder. Smid skærmen derpå, og så sæt den på bordet. Second monitor, den ser umiddelbart også rimelig... det er også bare en Asus, tror jeg. Det ser rimelig clean ud. De holder nok godt sammen. Cleaner hyggen setup. Også flot bord, vil jeg sige. Flot pick. Yo! Jesus, har han en... Sidder han bare bænker ved siden af sit setup, eller hvad? Hvis det var mig, så havde han måske taget skærmene lidt mere mod mig selv. Fordi lige nu kører de bare sådan helt flat. Så det vil sige, at du sådan... kommer til at få en dårlig vinkel på skærmene. Der var nok tage mere mod mig selv, kan man sige. For det ser ud i hvert fald ud til, at de er rimelig flade herfra. Og så spiller Wolfenstein der. Gaming. Måske vil jeg også... det der cable management der, det ser også lidt jeg ud. Eventuelt at køre alle kabler igennem her, og så ned i den her fod her. Der er ikke nogen grund til, at de hænger her, så kører skærm der, og så bum. Fordi de hænger alle sammen på én fod. Det er jo ret fucking dope. Så er der en masse kabler, der godt kan gå fri her. Så med mus, få den trådløs tastatur, kan man så måske også godt få trådløs. Det er næsten være ærgerligt eller være. Fordi så vil næsten helt være trådløs. Mikrofonen er også lidt et sjovt sted, men jeg kan godt se pointen i at han inde derfra. Eventuelt have en shotgun-mikrofon faktisk. Eller bare sådan køre den ned på side, for lige nu kører den sådan op af, det er der ikke nogen måde til. Bare køre den langs, lige vende 90 grader engang. Mathias Fido. Clean setup. Der er LED-strips. Der er en computer. LED-ringer det hele. Nå, det har vi set det her, tror jeg. Carsten sendte. Der skal vist så fint nok skærme, men jeg tror, en ny second-skærm, der er det bare sådan lige det eneste. Ej, en ny keyboard. Hvad er det for keyboard, det der? Det er kors her. Det er også ret fucking stort ud. Der er to musemotter, der hænger sammen. Nice. Smid den der skærm ud for en anden skærm, der eventuelt, så bare drop den der, den står sådan lidt sjovt. Det ligner mere en workdesk, end det ligner gaming setup. Har de musemotter nu? Fuck. Ideal, Carsten. Godt billede. Sød. Der er blevet brugt en fod til den der. Jeg kan ikke forstå, hvorfor der ikke er brugt fod til den der. Jeg ved ikke lige, hvad der laver musemotter der. Men rimelig godt gaming setup. Jeg vil godt, hvis det var mig, så havde jeg så taget skærmen tættere på mit ansigt. For lige nu ser det ud til, man sidder og spiller næsten sådan her. Og så har man rimelig langt væk. Hvis man godt vil improve sit gameplay, så kan man være lidt mere gaming, så rykker man sgu bare lidt tættere på, tror jeg. Og det kan man gøre med sådan en skærm om, derfor skal man køre den sådan helt ud, uden der er en fod midt i her. Så det ser i hvert fald ud til, at du sidder rimelig langt væk. Men flot bord, Helsingborg. Måske eventuelt få en skærm mere på her og smide... hvis det er Helsingborg selvfølgelig, så er det lidt svært at smide computer ned på gulvet. Men når du ikke Helsingborg det overhovedet. Men smid computer ned på gulvet eventuelt, og så få en skærm her også. Jeg ved ikke lige, hvad der bliver brugt den mikrofon. Men, andre kører fuld rød pornolys her. Det ser ikke ud til, at der er særlig meget musemod at gøre med. Og allerede her er der lidt sparet på pladsen. Så eventuelt 10 keyless på keyboard. Der ligger også bare kabler her flød lige ved siden af musen. Det ser ikke særlig gamings ud. Eventuelt rulle op for gardinerne. D-vitaminer har fandme ikke skadet noget. Og her. Det ser også ret clean ud, det der med. Jeg forstår ikke lige, hvorfor. Altså mine Dolby SD-taster, de sidder sådan lige til venstre for min midterskærm her. Han sidder sådan helt herovre. Så har skærmen. Det ser lidt sjovt ud, det der. En flot pæk, eller væg hedder det. Så du også sendt setup. Hvorfor fuck sidder du og samler på cola, hvor de bor, mand? Jesus. Men god musmod, god efficiency. Eventuelt fjern numpads, hvis man ikke bruger dem. Skærmen, den kan nok også godt komme lidt højere op. Der er ikke nogen grund til, at du sidder og kigger ned i dit bord. Så lige klap op bagpå, og så kører den op. Så den er sådan lidt mere i øjehøjde med den her også. Og så eventuelt bruger de kamera hernede som webcam, hvis du ikke allerede har gjort det. Så det ser heller ikke ud til, at der sad meget plads på bordet, så eventuelt computeren ned på gulvet. Det er okay. Shit, mand. Aktiver Windows. Men det ser ret tryt ud, det setup der. Det er sgu egentlig fint nok. Måske en anden skærm, den ser lidt cheapo ud. Jeg ved ikke, om det er bare en AOC eller hvad det er, men den ser lidt, der er rimelig thick bezels på. Så har vi en Ola her. Freja. Okay, det kan jeg faktisk godt lide det her. Det er faktisk ret stilet. Lige noget Nanoleaf, det er 100. Stor musemod. Man kører lidt Hyperx det hele.
Det kan godt være lige det der. Det er meget clean og nice. Ikke så meget der. Kæmpe management kunne godt være lidt bedre, men ellers ser det meget clean ud.